Hej, det er Alex og Bella igen. Hej Bella. Hej far. Hvad nu? Så kilder jeg dig. Tre igen. Ja. Igen. Så, tredje og sidste afsnit. Vi skal gætte, hvad Bellas mor giver os at spise og drikke. Så, og så tæller vi op til sidst og finder ud af, hvem der har vundet. Så lad os se, hvad hun finder på. Vi tager vores blind. Jeg lukker øjnene under dem. Lukker du øjnene? Ja. Det gør, ja, det gør jeg også. Kunne jeg sige. Fordi at ellers kan man se ned her nu. Jamen også, det er også ubehageligt for øjenlågene, synes jeg. Ja, og så også det, at ens... De der sidder ude på hårene. Ja, øjenvipperne. Ja, øjenvipperne. Ja. De går imod. Det er ikke særlig behageligt. Nej. I får en teske nu. Okay. Det kan ikke være flydende. Er det en klump, eller? Det er sådan... Hvad finder du ud af? Du siger bare til. 3, 2, 1. Ah. Mm. Den er svær. Jeg kan ikke... Hvorfor jeg kan ikke kende er der noget i vejen her? Vent lidt. Lad mig lige få noget tid. Mm-hmm. Jeg kan genkende det her. Du. Er du så eller hvad, far? Ja, det var pausemusik. Det var ikke rart. Undskyld. Ja. Det var ikke skal du have hjælp? Ja, tak. Put det oven på mad med æg. Nå, tak far. Okay. Mm. 3, 2, 1. Mayonnaise. Det synes jeg, det var mest fars. Ja, ja, okay. Men du kunne godt mærke eller smage det, da jeg sagde det, ikke også? Ja. Ja. Det var ikke rart for mig, men det var alt for fedt. Ja, det er virkelig fedt alene. Puha. Godt. Nu kommer jeg. Jeg tager lige noget vand. Ja. Den næste skal jeg give jer i munden, fordi... Okay. Ellers så gætter I det, og I skal gabe temmelig højt. Er I klar? Mm. Ja, kan du ikke bare give det til Bella først, måske? Jo. Så må du ikke sige noget, Bella? Mm. Er du klar? Mhm. Mhm. Mm-hmm. Ved du ikke, hvad det er? Ja, jo, nu ved jeg det. Okay, ja, kom. 3, 2, 1. Flødebolle. Ja. Nå, flødebolle. Ej, så roligt. Jeg har tungt lige noget. Nu har hun fået sukker. Ja, vel, jeg sidder stille, ikke også? Ja. Ej, tykker det i munden? Jeg skal lige have det sidste vand. Vil du godt hælde lidt mere vand op i min kop, mor? Har du har brugt det? Stadigvæk. Ja, du har stadigvæk. Ja. Vent lidt, 2 sekunder. Mm. Ja, nu drikker hun. Ja. Jeg skal nok give dig noget lige om lidt. Tak. Den her, den kommer i et glas, og det er sådan en lille klump, der klistrer lidt. Okay. Tak. 3, 2, 1. Mmm, jeg bruger det der. Nå, du har også godt den her. Tror jeg. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Finstang. Yep. Hvordan er vi seje? Ja, du fører kun med hjem. Du gør det? Jeg ved ikke, hvad jeg fører, men jeg har mistet... Så kommer der en flydende. Okay. Den skal I nok tage lidt ad gangen. Okay. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Kan du ikke lide det? Det er noget, Bella ikke kunne lide. Jeg ved, hvad det er. Fik vi ikke også det sidste gang? Nej. Ikke det, jeg kan huske i hvert fald. Okay, bare kom. Lad os gætte. 3, 2, 1. Iskaffe. Iskaffe, ja, jeg vidste det godt. Vi fik da også iskaffe sidste gang, gjorde vi? Ja, det gjorde vi. Det synes jeg. Det må jeg undskylde. Men det gør ikke noget. Det er fuldstændig glemt. Det gør ikke noget. Kan du ikke lide iskaffe? Nej. Det kan jeg heller ikke. Men jeg spytter det ikke ud igen. Godt. Her er der noget, som er en kop. Okay. Det er en lidt stor klump, som godt kan sidde lidt fast. Okay. Og 3, 2, 1. Kom ud! Og...
Det ved jeg godt, hvad det er. Vil du det? Jeg ved, hvad det er, men jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Nu kom bare, Belinda. Nå, okay. Bella har munden så fuld, hun kan ikke snakke. Skal Bella have lov at forklare først? Forklare? Eller har du fundet ord, Bella? Nej. Jeg kan godt sige det samtidig, min far. Okay. 3, 2, 1. Det vi Marengs. Køber nede i den gamle by. Ja, det er det nemlig. Det er Marengs. Vi køber dernede. Jeg vidste det. Køber det i den gamle by? Ja, når vi dernede. Nå, okay. Jeg synes, at det er langt at tage efter Marengs. Men det er, når jeg er dernede alligevel. Så får Bella en Marengs. Ah, okay. Godt. Det er sådan flyvende af cremet inde i midten. Det smager så godt. Okay. Godt. Nu kommer den næst sidste. Ja. Tak. Tak. Er det flydende, eller hvad er det? Nej, det er noget, der skal tykkes, og det er 3, 2, 1. Hvad er det? Jeg ved det. Bare kom. Jeg har gæt, men... 3, 2, 1. Kage. Fast balancebolle. Og så kage. Ja, det er sådan noget vin og brød. Nå, vin og brød, ja. Sådan noget morgen. Ting. Det var lige langt fra, hvis man kan sige. Så det ændrer ikke noget på stillingen. Det er et fastalarmsbolle, det er det, det hedder. Ja, der er mange forskellige måder at lave den samme kage på. Det er det, der er runde med creme i midten. Det hedder en fastalarmsbolle. Når det er fastalarm. Ellers så hedder det... Ellers så hedder det en spandauer. Alle andre tidspunkter. Og det er den med det der gule i midten, eller hvad? Ja. Okay. Ja. Okay, godt. Ej, hvorfor får jeg bare et point for det? Nej, det gør han heller ikke. Jeg sagde kage. Der er ingen af jer, der får et point for det. Hey, jeg vidste, hvad det var. Mor, hvor er en sag, hvad det var? Så, nu hvorfor skal vi... Hvorfor får jeg ikke et point for det? Sæt stille. Eller så binder jeg dig ude i haven igen. Er du klar til den sidste? Ja. Ja. 3, 2, 1. Okay. Ja. Ved du, hvad det er? Ja. Åh oh ja, kom. 3, 2, 1. Kiks! Ja. Hvad sagde du? Kiks? Jeg sagde kiks. Jeg vidste ikke, om det var en speciel... Det smager lidt af Marie-kiks. Er det sådan lidt af Marie-kiks? Ja, det er jo de der IKEA-kiks. Nå, IKEA-kiks. Ja, jeg sagde kiks. Jeg sagde kiks. Ja. Ja, I sagde begge to kiks. Nej, jeg sagde kiks, K-E-X, det er det, de hedder. Nå, ja. Okay, kiks, kiks, ja. Du har noget der, sådan. Men jeg vidste jo, hvad det var for. Nu se, hvem der vinder. Hvis du vinder med et point, eller jeg vinder med et point, så... Okay, hvad er stillingen? Har du stillingen? 2. Altså... Bella gættede mayonnaise forkert, eller fik i hvert fald meget hjælp til det. Ja, mayonnaise. Alex gættede pandekagen forkert. Åh oh, ja. Og Bella sagde koldskål i stedet for drikke i brød. Ja, er det det? Det er det. Så er det stort set lige igen, fordi hvis du så får den her, så er det lige. Hvis du får den her kage. Ja, ja. Så står det fuldstændig lige. Så det er uafgjort igen? Ja. Vi er lige dårlige eller lige gode? Det er lige gode, for vi er ret gode til det. Vi er ret gode til at gætte ting, ja. Skal vi sige farvel til internet og landet? Ja. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses alle sammen næste gang. Hej hej. Hej hej.